Hej alle sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg i mit joggentøj med en kop te. Og det er der en helt speciel grund til. Jeg vil nemlig gerne snakke med jer om noget rigtig vigtigt. Og faktisk noget, der har gået mig rigtig meget på i et stykke tid. Jeg ved ikke rigtig lige sådan, hvordan jeg skal forholde mig til de tanker, jeg nu render rundt med, og det er nu derfor, at jeg vil fortælle jer det og involvere jer i det. Jeg synes her for tiden, der er meget fokus omkring det her med sociale medier og hvad influencers gør ved især unge mennesker og deres selvtillid. Og det kan sagtens sætte mig ind i det her med, at de sociale medier viser et sådan forvrænget billede på, hvordan man er som menneske, og hvordan man sådan skal være. Fordi at på de sociale medier, så ligger influencers, nu taler jeg bare ud fra, hvad folk siger, at så ligger influencers kun de her perfekte billeder op, og derfor forvrænger virkeligheden og viser et forkert billede af, hvordan mennesker er. Og jeg så den serie på TV2 Play med Cille Maus, hvor hun fortæller netop omkring det her med, hvor hun godt ved, at hun er med til at give det her perfekte billede af, hvordan det er at være menneske. Og hun vil godt prøve at undersøge, hvorfor at man gør det, og hvad det egentlig betyder for folk. Og efter jeg så den serie, så har jeg bare tænkt rigtig meget selv omkring de her ting, fordi, og især i forhold til mine egne sociale medier, fordi jeg ved godt, at jeg ikke selv er den største influencer, men jeg har da alligevel altså en stor følgerskare og et talerør til mine følgere. Og det har bare gjort mig rigtig, rigtig ked af det at tænke på, at hvad hvis jeg gør, at nogen får dårlig selvtillid på grund af mine billeder, hvis de er forvrænget. Jeg synes selv, at jeg prøver at vise, hvem jeg er, og prøver at være ærlig og også fortælle jer, hvis jeg har en dårlig dag, eller hvis tingene ikke er, som de nødvendigvis skal være, eller jeg gerne vil have dem til at være. Men det ændrer ikke på, at de sociale medier er et sted, hvor at man skal huske at have sig selv med, og du skal huske at have din sunde fornuft med. Fordi på de sociale medier, der kan du altså være, hvem du gerne vil være. Du kan agere en helt anden person, end du er i den virkelige verden, fordi at det er billeder, man selv vælger, der bliver lagt ud. Det giver sig selv, hvis du får taget to billeder, det ene, hvor du smiler, og det andet, hvor du nyser, så vælger størstedelen af folket nok det billede, hvor man smiler, fordi at det ligger naturligt til mennesker at vælge de ting, hvor man tager sig bedst ud, fordi man selvfølgelig gerne vil vise sine bedste sider. Og sådan er det bare med sociale medier, at sådan har jeg det i hvert fald selv, at jeg vælger altid de billeder, hvor jeg tager mig bedst ud. Sådan, det tror jeg er meget naturligt. Men man skal også passe på, at det ikke tager overhånd, fordi det kan det nemt gøre, og man kan redigere mange ting. Og hvis jeg taler for mig selv, så redigerer jeg selvfølgelig også mine billeder. Instagram, det er mit arbejde, og jeg vil rigtig gerne have, at min profil skal se godt og professionelt ud, men det skal stadig være mig. Derfor går jeg ikke ind og photoshopper noget af mig selv, fordi et, jeg ved ikke, hvad man gør, og to, jeg tror ikke, det vil gavne mig, for det tror jeg vil gå ind og give mig selv dårlig samvittighed, hvis jeg går ind, eller en dårlig selvtillid. Hvis jeg går ind og ændrer noget på mig selv, for så tænker jeg jo helt sikkert, okay, gid det var sådan i virkeligheden, men sådan er det ikke. Altså, alle har nogle ting, som de ikke synes er det fedeste ved sig selv. Men det må man altså bare lære at leve med, eller gøre noget ved det. Det hjælper ikke noget at gå ind og forvrænge virkeligheden, fordi de eneste mennesker, du snyder, det er faktisk dig selv. Sådan er det med de sociale medier. Man skal huske på, at det man ser, det er et øjebliksbillede. Og det er et øjebliksbillede af den person, du ser billedet fra, hvis det giver mening. Jeg håber, det giver mening. Fordi ens egen Instagram er billeder, man fuldstændig selv vælger. Hvis du har en hel dag og lægger et billede ud fra den dag, så tager du helt sikkert de gode ting fra den dag og lægger ud, for det er det, man er stolt af, det man gerne vil vise. Der bliver ikke særligt tit lagt de dårlige ting ud. Og det er der en grund til, for det er ikke de ting, folk har lyst til at vise. Det giver god mening, men jeg vil altid gerne lægge de gode ting ud og tage sig godt ud, som jeg sagde tidligere.
Men så er der den her sag, eller jeg ikke sag, så er der det her med, at mange unge piger får et forvrænget syn på virkeligheden, fordi at de tror, man skal se sådan og sådan ud for at være god nok, eller man skal have så også mange følgere for at være sej nok til det ene og det andet og det tredje. Og det er lige præcis der, de går ind og trigger noget ved mig, fordi jeg bruger rigtig lang tid på de sociale medier. Og det gør jeg til dels, fordi jeg synes, at det er rigtig spændende. Det er mit arbejde, og jeg kan rigtig godt lide det. Men jeg vil for alt i verden ikke have, at der er nogen, der sidder ude på den anden side og får dårlig selvtillid over noget, jeg ligger ud. Fordi det kan jeg bare slet ikke have. Altså, det er slet ikke min intention. Jeg ved godt, at jeg redigerer mine billeder, og jeg ved godt, at min Instagram ikke afspejler 100% af mit liv, fordi det kan den ikke. Men jeg prøver også at vise jer, hvem jeg er og hvad jeg laver. Men det gør mig bare rigtig ked af at tænke på, at det kan have en rigtig dårlig effekt på nogle mennesker. Og det er netop det, jeg har snakket meget med min manager om, at jeg synes, det er svært det her med det talerør, man har. Og man har faktisk mere at skulle have sagt, end man går og regner med på de sociale medier til ens følgere. Og jeg synes, det er vildt vigtigt, at man tager det ansvar seriøst og alvorligt, fordi der sidder nogle mennesker derude, der følger med i ens liv, og måske nogen, der ser op til en og de her forskellige ting, og det synes jeg bare, man skal tage rigtig seriøst. Det, jeg gerne vil frem til, det er bare, at når man er på de sociale medier, så tag alting med et gram salt, fordi det er ikke den virkelige verden, især det er det ikke. Lige meget hvor meget man prøver, så kan det ikke være den virkelige verden, for det er kun billeder og små storyklip. I kan ikke se den virkelige verden kun på det. Det er umuligt. Så det er bare så vigtigt, at man husker på, at alle de mennesker, der sidder på Instagram, de har et ganske almindeligt liv. De har også dårlige dage. Sådan her i joggentøj, sådan ser jeg ud 80% af tiden, når jeg render rundt herhjemme. Lige inden jeg skulle filme den her video, havde jeg faktisk taget et par jeans og en trøje og en blæser på og sat mit hår og alt sådan noget her. Men sådan ser jeg ikke ud, når jeg render rundt herhjemme. Og derfor synes jeg i hvert fald, at den her video, det var ret vigtigt at vise, hvem jeg er og hvordan jeg også ser ud, når ikke jeg filmer. Fordi jeg er bare en ganske almindelig pige, der kommer ude fra landet af og altså, der er sgu ikke noget fint og fancy over mig eller noget hul om hej. Jeg er bare en ægte jyde, der altså har nærmest heste i baghaven og sådan nogle ting. Der er ikke noget glam over det. Jeg er bare mig. Og det synes jeg, I skal vide. Og det er sindssygt vigtigt at huske på, at de mennesker, I ser, har også et ganske almindeligt liv. Og nogle dage har jeg mega fedtet hår, og jeg har ikke noget makeup på, og jeg har fået en kæmpe bums i panden, og jeg spiser leverpostejsmad til aftensmad, fordi måske det sidste på måneden, jeg har ikke så mange penge, eller jeg har bare ikke lige overskud til at lave mad. Altså, det er de samme ting, folk dealer med, om de har 20 følgere på Instagram, eller om de har 200.000. Det er bare et tal, og det er ikke noget, der går ind og bedømmer folk som menneske overhovedet. Det må folk virkelig ikke tro. Jeg synes ofte, at det går meget op omkring alt det her med likes og følgere og alt sådan noget. Og især folk, som ikke selv sådan agerer, hvad skal jeg sige, professionelt på de sociale medier eller arbejder med det, så er det meget det, der indikerer, hvor nice en person man er. Og det synes jeg bare er så forkert, fordi Instagram er bare ikke virkeligheden, og Instagram er ikke alting overhovedet. Det, der er vigtigt, det er, hvordan man har det med sig selv og med folk omkring sig selv. Så kan du bruge Instagram til at lægge små billeder op af, hvordan, hvis du lige har lavet et eller andet halløj, du lige vil dele med folk, eller du har været i biografen, eller i dyrehaven, eller hvad ved jeg, på en ferie. Men det er ikke det, der bestemmer, hvordan du er som menneske overhovedet. Og det synes jeg er vigtigt. Og jeg har også, ja, som sagt, tænkt meget over det, hvordan jeg kan gøre det bedre selv, fordi jeg vil rigtig gerne have, at mine medier er et sted, hvor folk kommer hen og finder inspiration, og det er et sted, hvor folk kommer hen og bliver glade, og jeg bliver inspireret og finder, det skal være et godt sted.
Det skal ikke være et sted, hvor folk kommer ind og tænker, ej, gider jeg bare som hende, eller hvorfor kunne jeg ikke det her, eller den her taske jeg også godt have, fordi helt ærligt, det er ligegyldigt. Jeg ved, det bliver mega rodet det her, og jeg håber, I kan finde hovedhalen i det, fordi det kan godt være lidt svært for mig selv nogle gange. Men jeg vil bare så gerne snakke mere om det, fordi jeg føler, det er så vigtigt, og jeg føler ikke, det er noget, der bliver snakket særlig meget om, i hvert fald ikke nok. Jeg synes selv, jeg er rigtig, rigtig heldig med mine følgere, fordi I giver mig rigtig meget god, positiv respons, og I er så søde til at skrive tilbage på ting, jeg spørger jer om, osv. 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 Men jeg vil også gerne have, at hvis der er noget, I føler, jeg gør, som der er forkert, eller forvrænger nogle ting, et eller andet, så please fortæl mig det, fordi selvom at det gør ondt at få noget at vide, som man måske gør forkert eller et eller andet, så det er meget federe at få det vide på en konstruktiv måde selvfølgelig, end at folk tænker, ej, det har vi ikke lyst til, tænk hvis hun bliver ked af det. Det er meget bedre at få det at vide, fordi så ved jeg, hvis der er noget, jeg skal gøre om, eller gøre bedre, eller gøre anderledes. Det vil jeg meget hellere, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man kan kommunikere med hinanden, både når det handler om ris eller ros. Jeg vil gerne vise jer, hvordan min virkelighed hænger sammen, og hvordan min hverdag er. Jeg vil gerne vise jer et reelt billede på, hvordan jeg lever. Jeg vil gerne have, at mine medier skal være et sted, hvor folk er glade og finder inspiration. Og ikke et sted, hvor folk bliver kede af det, eller føler sig anderledes, eller føler sig forkerte, eller noget som helst. Og det ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal vise jer. Fordi det skal heller ikke være et sted, hvor at jeg sidder og græder, hvis jeg har en dårlig dag, fordi det kan også bare blive sådan lidt for meget, men jeg vil selvfølgelig også gerne altså fortælle jer, hvis der er noget, der går mig på, eller vise små hverdagsklip, eller hvad det nu kan være, men jeg synes i hvert fald bare, det er vigtigt i hvert fald i første omgang at være bevidst omkring ens ansvar på de sociale medier, fordi man har et ansvar. Så længe du har nogen, der følger med, og som tager dit materiale seriøst, og dine billeder, og læser dine ting, hister her, så har du et ansvar over for dem. Fordi de lytter til dig. Og det synes jeg er mega fedt. Jeg synes, det er så fedt, at der er nogen, der har lyst til at lytte på mig, og læse mine indlæg, og se mine YouTube-videoer, og se mine billeder på Instagram, og hvad ved jeg. Jeg synes, det er så fedt, og jeg er så glad for, at der er nogen, der vil det, fordi jeg brænder så meget for det. Men jeg vil også have, at det skal modtages godt. Jeg vil gerne have, at folk bliver glade af det, og det har jeg sagt 100 gange, men det vil jeg virkelig gerne. Jeg vil virkelig ikke have, at der er nogen, der bliver ked af det, jeg laver. Og hvis der er nogen, der gør det, så please send en besked til mig, fordi jeg vil rigtig gerne vide det, så jeg ved, om jeg skal fortsætte i den her retning, eller om jeg skal gå en helt anden retning. Jeg synes, det er vigtigt at være bevidst omkring sit talerør og sit ansvar, og jeg synes, det er vigtigt for jer at vide, at Instagram er ikke virkelighed. Og jeg synes, det er vigtigt at huske på, at man skal have sig selv med, og man skal huske at have sin sunde fornuft med. Alle, der sidder bag Instagram, har et ganske almindeligt liv. Sådan er det bare. Der er ikke nogen, der er perfekte. Der er ikke nogen, der kun har gode ting i deres liv. Alle har opture og nedture. Det har jeg også selv. Men det er lige så vigtigt at fortælle omkring de dårlige ting, som de gode ting. Fordi hvis man selv har en rigtig dårlig dag, og man ser alle bare griner og har det så fedt, så bliver man selv endnu mere ked af det. Men hvis man læser om nogen, som også har en dårlig dag, eller har gået igennem et eller andet svært, så tænker man, fedt, jeg er ikke alene. Jeg håber selvfølgelig, at personen kommer igennem det og alt det her, og positive tanker omkring det. Men det er rart at vide, at man ikke er alene omkring de her ting, for så kan man nemlig nemt føle sig alene. Og så tænker jeg, at jeg skal slutte den her video af, fordi jeg føler lidt, at jeg kan snakke omkring det i 100 år, men mest af alt kommer jeg nok til at gentage mig selv. Men ja, for lige at runde det hele af. 1. Instagram og sociale medier er ikke alting. 2. Husk at have jer selv med og jeres sunde fornuft, når I agerer på de sociale medier. Og 3. Der er ingen mennesker, der er perfekte. Heller ikke mig. For jeg tror, efter det her, så går jeg ind i min seng. Så ligger jeg mig og drikker den her kop te. Så kunne det godt være, at jeg kommer til at tage en lur. Så skal jeg redigere nogle billeder. Jeg har været ved at tage omkring... Jeg er lidt i tvivl, om vi ramte omkring 500 billeder i dag.
og jeg skal bruge et billede. Men de her 500 billeder, det er derfor, at billeder ser godt ud på de sociale medier. Der er ikke nogen, der bare tager et enkelt billede, og så er det bare spot on. Det er der måske, men det er ikke mig i hvert fald. Så tager jeg alle de her billeder og kommer frem til nogen for at redigere dem, og så finder jeg det perfekte billede, som... Eller ikke det perfekte billede, men det billede, jeg synes, der er bedst, at de 500 billeder nu er blevet taget. Men det er en lang proces. Og der er mange af dem, hvor at jeg ser helt skæv ud, fordi jeg bare lige nyser eller gør et eller andet åndssvagt. Men sådan er det. Det er ikke bare one shot. Det er sgu en lang proces for at finde det her billede. Og husk på det. Når I ser et billede, i hvert fald på min profil, så tænk, nå, det var så det bedste ud af de 500 billeder, der er blevet taget. Godt så. Det er derfor billedet er godt. Vi liker alligevel et eller andet, ikke? Husk nu på det og grin lidt af det også, fordi sådan er det sociale medier. Jeg synes, der skal være lidt mere sådan selvironi og sådan noget på de sociale medier. Men grin bare af det, og i hvert fald, når I ser mine billeder, så tænk, nå, ja ja. Altså, fordi det er sgu ikke one shot overhovedet. Det er en lang proces, og jeg tror også nogle gange, mine forældre eller med veninder, eller hvem det nu er, der tager mine billeder og tænker, come on, men nej nej, nu fyrer vi bare en masse billeder af, og så er der en masse sorteringsarbejde, når jeg kommer hjem. Sådan er det. Det er sjovt nok. Og når det er sagt, så lad os slutte den her video af. Jeg ved ikke, hvor langt den ender med at være, når jeg udgiver den, men videoen den er altså 24 minutter lige nu. Det skal den ikke være. Så ja, det var det, jeg gerne ville snakke med jer om i dag. Den er blevet lidt rodet, I know, men... Det er okay. Sådan er det også nogle gange op i mit hoved. Det sejler lidt rundt og er lidt rodet hister her. Og det må I egentlig også godt få et indblik af. Og så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt. Og at I har kunne bruge den her video til noget. Så håber jeg, at I vil tage de ting med videre, som jeg har fortalt jer i dag. Og ellers så håber jeg bare, at I har et rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej hej!